Odense er en charmerende by med så mange skønne, farverige og velbevarede huse og butikker. Den er helt klart en af Danmarks mest charmerende byer, hvis du spørger mig. Men selvom Danmarks tredje største by har formået at bevare en autentisk charme med de gamle bygninger, så er Odense også i rivende udvikling med nye projekter, et moderne byliv og skønne områder. Og fordi en af verdens mest berømte forfattere blev født og vokset op i denne by, så byder Odense også på masser af kultur og lærdom om H.C. Andersen. Hej alle sammen og velkommen til min rejsekanal Marias Rejsetips. Denne video handler om Odense og byder derfor på nogle af de aktiviteter og oplevelser, man kan se i byens skønne centrum, som i øvrigt ligger i gåafstand fra hinanden. Jeg lægger ud med de mange steder og seværdigheder, som har betydning for H.C. Andersens liv, da jeg helt klart selv synes, det var en oplevelse at se disse steder. Vi starter med et af Odenses charmerende områder, som er ved Hans Jensens Stræde. Her ligger forskellige huse klods op ad hinanden og skaber en idyllisk atmosfære. Men udover at være et hyggeligt kvarter, så har dette område også en særlig betydning, for H.C. Andersen blev født her. H.C. Andersen har skrevet 156 forskellige eventyr, 14 romaner og noveller, 1000 digte og meget mere. Og den verdensberømte forfatters liv starter i dette gule hus, da han kommer til verden i 1805. I dag ligger huset i et velbevaret, flot og populært kvarter, men dette kvarter havde et helt andet ry, dengang H.C. Andersen levede. For dette kvarter var det fattigste område i hele Odense og fyldt med alkoholikere og prostitution. H.C. Andersens familie kom også fra fattige kår. Hans forældre havde ikke noget sted at bo. Moren var vaskekone, og faren var ikke færdigudlært som skomager. Så den lille familie måtte indkvartere sig hos slægtningen, der boede i huset, hvor der i øvrigt boede op til 5 familier samtidig. H.C. Andersen skulle efter sigende aldrig have fortalt, at han boede i Odense slumkvarter, fordi han ikke brød sig om stedet. Derfor var den berømte forfatter også senere glad for at flytte til et andet hus i et andet kvarter i byen, som dannede rammen for hans barndom. I dette hus boede H.C. Andersen fra han var 2 til 14 år. I dag er huset et museum, hvor man kan se mere om forfatterens værker og besøge rummet, som både var arbejdsværksted og bosted for H.C. Andersen og familien. Bagefter kan man se haven i baggården, som dog ikke var der, da H.C. Andersen boede der, men som er blevet tilføjet. Det særlige ved haven er, at den rummer blomster og planter, som alle har det til fælles, at de er optrådt i et af H.C. Andersens værker. Da jeg selv var der nogle turister, som kun kiggede igennem vinduerne for at se de forskellige rum i de 2 forskellige huse. Men jeg vil virkelig anbefale, at man køber billetten, for det er noget helt andet at stå derinde og opleve stemningen, og ikke mindst vide, hvor let og fattige kår H.C. Andersen levede under. Hvis man starter med at se fødehjemmet, så vil jeg anbefale, at man ikke tager direkte videre til barndomshjemmet. Det skyldes, at hvis man vil se H.C. Andersens forskellige hjem indefra, så skal man købe en 5-i-1 billet, som giver adgang til de berømte steder, men også andre museer, som er inkluderet i billetten. Billetten er dog gratis, hvis man er barn. Det ene museum, som er en del af billetten, er H.C. Andersen Museet. Det ligger 5 minutters gågang fra fødehuset i det idylliske kvarter, hvor H.C. Andersen blev født. H.C. Andersens barndomshjem ligger derimod tættere på Odenses hyggelige gågade, så derfor vil man spare tid ved at se museet før barndomshjemmet. Museet rummer en kronologisk gennemgang af forfatterens liv og færden, og man får virkelig et godt indtryk af eventyrforfatterens fattige barndomsår, hans forfatterkarriere og udvikling, hans kærlighedsliv eller mangel på samme, og hans skjulte talent at klippe papirsklip, hvilket eventyrdigteren ikke er særlig kendt for også at kunne. Museet er dermed et skattekammer, der rummer mange forskellige ejendele fra H.C. Andersens liv, og jeg synes helt klart, at man skal se museet, hvis man virkelig vil dykke ned i H.C. Andersens eget eventyr. Når man køber billetten, så får man også et kort over Odense centrum, hvor man kan få en oversigt over flere af de steder, som har haft betydning for H.C. Andersens liv. Blandt andet kan man gå til Fattigskolen på Påskestræde, hvor H.C. Andersen var elev. Man er ikke i tvivl om, at man har fundet den rigtige bygning, for i dag kan ses en stentavle, der er blevet indmuret i bygningen, hvor der står H.C. Andersen. Her løb jeg om med træsko på og gik i fattigskole.
Her var indtil år 1847 byens fattiggård og fattigskole. 5-i-1-billetten giver adgang til H.C. Andersens univers til en hel dag, men også museet Møntergården, som er placeret centralt i byen. Møntergården er et sted med flere forskellige udstillinger for børn og voksne, og der er en masse aktiviteter. Man kan blandt andet dykke ned i Odenses egen historie og udvikling med arkæologiske fund, og så byder museet også på film, lyd, interaktive elementer samt et dukkeværksted, som er lavet efter det traditionelle håndværk helt tilbage fra middelalderen. Samme sted ligger børnekulturhuset Fyrtøjet, hvor børn blandt andet kan klæde sig ud som eventyrsfigurer med mere. Udover H.C. Andersens museum og huse, så kan man også møde forfatteren og hans hovedpersoner, hvis man tager i Eventyrhaven om sommeren. Jeg vedlægger et link, så du selv kan se mere omkring, hvornår forestillingen finder sted. Men man kan møde H.C. Andersen, den grimme ælling, Fyrtøjet og alle de andre skønne figurer, da de optræder på Eventyrslottet 2 gange dagligt. Forestillingen er gratis og varer 24 minutter. Men derudover så er Eventyrhaven også et besøg værd i sig selv med skønne blomster og vandløb, og man kan derudover også se H.C. Andersens papirbåd og en statue af den berømte mand. 5 minutter fra Eventyrsparken ligger en af Danmarks 12 domkirker, nemlig domkirken ved navn Sankt Knuds Kirke. Kirken er opkaldt efter Knud den 4., som levede for år 1040 og blev myrdet i Odense. Kongens skelet ligger også i kirkens krypt, hvor også kongerne Hans og Christian den 2. er begravet. Selve kirken blev bygget i 1300-tallet og er en gotisk katedral. Udover at kirken er smuk, eksempelvis med den smukke altertavle fra 1500-tallet, så er den også kendt for, at det var i denne kirke, at H.C. Andersen blev konfirmeret. Kirken ligger også ved Rådhuset, som også er et besøg værd, da denne italiensk-gotisk inspirerede bygning blev opført i 1881 og adskiller sig fra mange andre bygninger, vi har i vores lille yndige land. Hvis du i øvrigt godt kan lide at se gamle bygninger, så vil jeg også anbefale dig at se en anden kirke, som ligger under 5 minutters gågang fra Rådhuset. Kirken hedder Sankt Albani Kirke og er virkelig smuk og generelt bygget i gotisk stil. Når man er ved Rådhuset, så kommer man også til Odenses gågade, som er hyggelig med sine forskellige butikker og fristelser. Det var dog en sidegade til den lange shoppinggade, som jeg især var vild med. Gaden hedder Vintapperstræde og er bare skøn og så charmerende, fordi den er så smal, men samtidig fyldt med paraplyer og andre kreationer. Så denne her hyggelige gade kan jeg virkelig også kun anbefale, at man ser, når man kommer forbi gågaden. Det her er slutningen på min video, men jeg vil lige vise billeder fra et par andre skønne steder i Odense. Jeg havde en dag i Odense, og selvfølgelig byder byen på så mange flere skønne områder og steder, end jeg kunne nå at se. Men jeg håber, du har fået en idé om, hvad der venter dig, hvis du besøger Fyns største by. Har du nogle spørgsmål, så er du velkommen til at skrive til mig og abonnere på mig, samt at give videoen et like. Tak fordi du så med, og have en god dag.